Velkommen til video nummer 4 om termodynamik på kemi på A-niveau. Den her video den skal handle om gipsfri energi og hvordan vi kombinerer entropien og entalpien fra de forrige videoer ind til den her gipsenergi. Og fra de sidste videoer der har vi blandt andet kigget på nogle af de her ligninger, hvor vi jo undersøgte entalpi og entropien H og S. Og det vi gerne vil i den her video, det er dybest set, at nu vi endelig gerne samle dem og prøve at se, kan vi med den termodynamiske viden, der ligger i entalpi og entropi, sige noget om, hvornår en reaktion i et system vil være spontan, og hvornår den ikke vil være spontan. Så lad os lige starte med at kigge på entropien og varme. Og entropien kiggede vi jo på sidst, hvor vi kiggede på sådan nogle systemer med mikrotilstande her. Så lad os prøve at gøre det igen. Vi siger, at vi har tre molekyler i et eller andet system. Vi har to energikvanter, vi gerne vil fordele. Hvor mange mikrotilstande giver det os af muligheder? Det gjorde vi også lidt sidst. Og det giver os seks forskellige muligheder. Man kan placere de to energikvanter i et enkelt molekyl, og dem er der tre forskellige udgaver af, eller i to forskellige, og det er der også tre udgaver af. Hvis vi så prøver at sige, okay, vi tilfører en energikvant, det kunne være som varme, så vi varmer ligesom systemet op ved at få varme ude fra systemet, ind i systemet. Og hvis man gør det, jamen så bliver der flere mikrotilstande, man ligesom kan unlocke, så vil der være 10 forskellige i alt. Og gør vi det en gang til, så varmer systemet endnu mere op med endnu en energikvant til systemet, så vil der nu være 15 forskellige muligheder, 15 forskellige mikrotilstande. Og hvis man gerne vil regne ud, hvad er så forskellen i entropi mellem de her tilstande, så havde vi en ligning, som vi brugte sidst, og det kan vi så skrive op nu igen, hvor vi siger, at så må forskellen jo bare være ligesom den sluttilstand, man har, minus den starttilstand, man har med de her faktorer. Og der er nogle ting, der er en, så det kan man trække ud foran en parentes, og så har vi de her naturlige logaritmer til slut- og start mikrotilstandene, og med logaritmeregnereglerne kan man også samle dem, så de sidder i sådan en brøk her. Så det betyder grundlæggende, at ændringen i entropien, den vil altså være proportionel med den her ln til mikrotilstandenes antal i slut, divideret med starten. Så de her tre systemer, vi lige har kigget på, de er grundlæggende ens, bortset fra, at vi ligesom tilføjer en energikvant og så en energikvant mere til dem. Så deres entropiændring er forskellig. Og det kan man dybest set se, når man så regner ud, hvad er så entropien, så vil man kunne se, at den her ln-brøk, den når vi går fra to energikvanter til tre energikvanter, så havde vi jo 6 og 10 tilstande, så det var den her brøk altså give 0,51. Og da vi gik fra 3 til 4 energikvanter, så gik vi ligesom fra 10 til 15 tilstande. Så der bliver den her brøk kun 0,41. Så dybest set kan man sige, at selvom man ændrer en mængde af energikvant her, så ser det ud til, at entropiforandringen den er faktisk ikke den samme. Så dybest set så vil det være sådan, at når vi tilføjer varme til systemet, så stiger entropien, men væksten i entropien den afbøjer ligesom, så den bliver mindre og mindre, jo højere temperaturen er. Det kan vi ligesom se ud af de her mikroskopiske definitioner på entropien. Men hvis vi gerne vil kigge makroskopisk på et system, så har vi også ligesom et behov for nogle ligninger til det, når man ikke sidder og tæller alle energitilstandene. Og der har vi så denne her ligning, som vi kan bruge til at regne det ud med. Og der har vi dybest set varmen, der kommer ud fra omgivelserne ind i systemet, og så temperaturen, vi har med at gøre. Og det er det vigtige, at den her i princippet kun gælder for reversible processer. Og reversible processer er sådan nogle, der ligesom kan skifte mellem en hver eneste lille sådan mikroændring. Og de er i virkeligheden sådan ret idealiseret, men det vil ikke gøre så meget, for når vi sådan kommer frem til slutningen af den her video, så vil vi ligesom have gået tilbage til sådan normal tilstanden. Så det skal man lige være opmærksom på, hvis man vil bruge præcis den her. Så med den her nye midterligning på plads, så kan vi begynde at overveje, hvordan vi kombinerer entalpien og entropien for at give noget, der er meningsfuldt. Og vi kan lige overveje ligningen lidt her igen, fordi dybest set har vi jo sagt, at entropiforandringerne inde i systemet, det bare vil være den varme, der kommer til ind i systemet fra omgivelserne, divideret med den temperatur, der er. Og dybest set så kan man jo så også sige, jamen så kan vi vel også definere det modsat for omgivelserne, så hvis vi kiggede på omgivelserne i stedet for, så vil deres entropiforandring blot være al den varme, man nu har proppet ind i systemet, og så divideret med temperaturen. Så det er sådan set meget fikst. Og det praktiske ved det er, at den her varme, der nu opstår som et udtryk for omgivelsens entropi, den kan vi så koble med vores definition af entalpien, som bare var varmen for et system, hvor vi havde trykket konstant. Så det kan vi dybest set indsætte her. Og det smarte ved det, det er sådan set, at nu kan vi definere, hvad entropiforandringen i omgivelserne er ved et eller andet her entalpien, som er målt i systemet. Og vi vil så gerne bare nøjes med at måle på systemet og ikke hele resten af universet. Så
Så det her, det er noget, som er ret nice. Så lad os lige gemme den. Okay, så nu har vi altså en måde at definere entropien for omgivelserne ved at kigge på systemet, og så har vi vores store ligning for hele entropiforandringen i universet. Så hvis vi nu kombinerer dem, så kan vi jo flugt lige indsætte entropiforandringen for omgivelsen her. Og så kan vi dybest set, hvis vi ganger igennem med minus t, få den her ligning til at se sådan her ud. Og nu begynder det faktisk at være rigtig nice. For nu har vi på højre siden her noget, der udelukkende baserer sig på, hvad vi måler inde i systemet, entalpien og entropien. Og så har vi hele den her universforandring af entropien. Og den er så vigtig, at det er lige præcis denne, der faktisk er definitionen på gipsfri energi, eller bare gipsenergien, som den kortere bliver kaldt, som man kalder med bogstavet G. Og det vanvittigt praktiske ved gipsenergien, det er, hvis vi tænker tilbage på, hvad det nu var med den her entropi for universet, så var det jo, at for spontane reaktioner, der skulle det altid være sådan, at den entropiforandring for universet, den var positiv. Og hvis entropiforandringen for universet i den her ligning er positivt, og man ganger med minus en eller anden temperatur, og temperatur er jo også altid positivt tal, så vil det jo sige, at i spontane processer, der vil den her sammengangningsfaktor, som altså det vi kalder for gipsfri energien, den vil altid være negativ. Så det vil med andre ord sige, at nu har vi altså noget, hvor vi kan måle bare entalpiforandring og entropiforandring i systemet, og se på, når man så ligger de sammen og ganger lidt med noget temperatur, giver det så et positivt eller negativt tal, og det kan vi nu bruge til at sige noget om de makroskopiske kemiske reaktioner vil foregå spontant eller ikke vil foregå spontant. Så nu hvor vi endelig har fået defineret den her fantastiske størrelse som gipsenergi er, der kan virkelig ikke bruges til noget godt, så skal vi selvfølgelig overveje, hvordan fortæller man andre mennesker om gipsenergi, og der skal man bruge standardtilstanden til at kommunikere, at man gør det på den samme måde. Det minder heldigvis rigtig meget om entalpi og entropi, for der havde vi det jo også. Og definitionerne på gipsenergien, det er heldigvis noget af det samme. Vi måler ved 1 bar, og vi måler 1 mol eller 1 bar stof. Det er det, vi kalder standardtilstand, så sætter vi et lille gradsymbol ved vores G, så er alting godt. Nulpunktet for gipsenergier, det er præcis den samme definition, som vi brugte for entalpi, altså at man kigger på grundstoffer i deres mest stabile form, eller hydroner, hvis man kigger på ioner. Så for eksempel er dihydrogen, det er den mest stabile måde at have hydrogen på, så der er gipsenergien 0. Mens at sådan almindelig hydrogen, man bare har, der er den ikke 0. Hydronerne, det var så selvfølgelig 0, for det var en ion, og oxonium, det er jo en ion, og det er ikke en hydron, så der er gipsenergien ikke 0. Fair enough. Og når man slår den op, jamen så vil det typisk også være angivet ved 25 grader, så det kan man også huske at skrive. Men modsat entropien og entalpien, så er det faktisk ret vigtigt det her 25 grader. Fordi, lad os lige kigge på, hvordan den var defineret igen, den her gipsenergi. Der står jo temperatur i selve ligningen. Så man kan sige, det giver næsten sig selv, at den er ikke temperaturafhængig. Overhovedet ikke, som vi ellers sådan antog med entropien og entalpien. Så det går altså ikke. Så her der skal man altså regne ved den ægte temperatur, som man ligesom bliver bedt om. Så man kan selvfølgelig stadigvæk slå op. Og det er stadigvæk en rigtig god hjælp, når vi så regner de her forskelle i standard gipsenergier, så kan man sige noget om sådan reaktionernes spontanitet. Men det kan man altså ikke bare nu gøre uden at kigge på temperaturen, så vi har dybest set sådan 4 forskellige scenarier, vi kan være i. Alt afhængig af, om entalpien og entropien er positiv eller negativ. Og man kan sige, at hvis entropien ligesom er et positivt tal, og entalpien er et negativt tal, så kan man se på ligningen her, så er den ligesom altid negativ, og så har man altid en spontan reaktion. Og så er der også det modsatte tilfælde. Og så vil der være nogle sådan tilfælde, hvor man ligesom kan sige, det må ligesom være, om det er entropien eller entalpien, der ligesom vinder, der får lov til at afgøre, om reaktionen er spontan eller ikke spontan. Og det har selvfølgelig også meget med temperaturen at gøre, for den kan man så skrue op eller ned på. Lad os også prøve at regne nogle ændringer i gipsenergi. Og gipsenergi er de heldigvis tilstandsfunktioner, så det betyder, at de ligesom er med at regne med, som alle de andre ting, entalpi og entropi. Man kigger på produkterne og rektanterne, trækker det fra hinanden, og lad os bare kigge på en spændende reaktion, vand der fordamper. Og så kan man stille sig selv spørgsmålet, hvad er delta G standard ved 40 grader Celsius for vandfordampning?
Ja, hvis man kigger på ligningen, så skal vi jo bruge delta H og delta S, så den skal man lige starte med at regne. Det har jeg jo vist i de forrige videoer, hvad man gør, så det kan man sætte sig og gøre, slå op i sine bøger og alle de der ting, og så får man nogle værdier. Bemærk jo, at de tit har forskellige enheder, så her er det typisk for entalpierne, at de er i kilojoule per mol, og entropierne er tit bare i joule per mol kelvin. Vigtig pointe. Så det vil sige, når man sætter dem ind i sin ligning, så skal man lige huske at konvertere. For eksempel har jeg konverteret joule til kilojoule, så bliver det jo et noget mindre tal. Og så indsætter man sin temperatur og husker at gøre det i kelvin, så man lægger 273 til, nu hvor det var grader. Og så får man et tal, 6,83 kilojoule per mol. Det er et positivt tal, så det betyder, at den her reaktion, den foregår altså ikke spontant makroskopisk. Det er jo ikke en kæmpe surprise, for vi ved egentlig godt, at vand koger ved 100 grader, ikke ved 40 grader. Det betyder selvfølgelig ikke, at der ikke kan være ligevægt, så der forløber stadigvæk reaktion både til venstre og højre, men det makroskopiske koncept er ligesom, vi kigger på sådan det hele på en gang for oven, og der løber den altså ikke sådan netto til højre. Udmærke. En anden måde, man kunne løse det på, det er virkelig, at man kunne sige, jamen, hvornår koger vand egentlig? Og vi ved jo godt, det er ved 100 grader. Hvad nu, man skulle regne det ud? Så kan man jo sige, ja okay, men den her reaktion, som er kogepunktet, den er jo spontan, når man rammer den temperatur, der er kogepunktet. Så det betyder i virkeligheden, så skal vi bare finde den delta G, som er mindre end 0. Så hvornår når temperaturen det, så kan man regne på sine uligheder her. Man kan plusse ledet herover på den anden side, og så kan man, lad os se, dividere med vores ændring i entropien. Og så får man dybest set noget, der ser sådan her ud. Man ældsætter sine tal. Det er meget vigtigt, at de er positive begge to, lige for at lave den her manipulation. Og så regner man ud, at det giver 370,5 kelvin. Det svarer jo til 97,5 grader Celsius. Og vands kogepunkt, så er jo lige det 100 grader ved sådan almindelige betingelser. Og det her, det viser faktisk noget om de fejl, vi har gjort i de forrige videoer, hvor vi har antaget, at entalpien og entropien, de ikke var temperaturafhængig, men det er de jo sådan set. Så den lille sådan 2,5 graders forskel, der opstår her, den opstår faktisk af sådan de antagelser. Men det er selvfølgelig stadig meget godt ramt. Det er sådan en procentsfejl, vi er nede på, hvis man kigger på, hvor mange kelvin vi ligesom er oppe på. Men det er altså der, det kommer. Mega nice! Så nu kan vi regne, hvornår at reaktioner er spontane, og det skal vi kigge lidt mere på i den næste video, hvor vi skal se på Van Hoff's plot. Og indtil da, så kan man gå ind på gymnasiekemi.com og hente noter og se quizzer og se flere videoer. Og mange tak til Novo Nordisk Fonden for at støtte A-niveau-serien her.